Ja, men jamen, velkommen til. øhm, og så i dag, der skal vi tale lidt om jamen, vores hver isærs top 3, noget af den stil af vores stack of shame. Nogle spil, hvad vi gerne vil, hvad vi gerne vil gennemføre. Der har bare været nogle grund til, at vi ikke har fået det gjort indtil videre af en eller anden årsag. Og jeg tænker, at jamen, skal vi ikke bare bede den gode Jens Peter om at starte ballet op med det, så lad os tage et spil ad gangen. Og så kan vi bare starte nedefra, sådan at vi slutter af med det, der er en allermest på hjertet med at få spillet igennem til sidst. Så hvis du vil starte op med din tredje plads i din stack of shame-tråd, Jens Peter. Jamen, det kan jeg godt. Og det er måske ikke så voldsomt, men det er noget, jeg længe har kunne tænke mig at spille, og det er, jeg ved ikke, om I kan se det, Bully til Xbox 360. Og det er fordi, jeg har hørt rigtig meget godt om det, men har egentlig aldrig fået taget mig sammen til at spille det. Så den skal have et skud på et eller andet tidspunkt her. Også en af dem, jeg har hørt rigtig meget om, men som aldrig er... Ja, den har aldrig rigtig været på min radar. Det stikker også til Wii egentlig. Og til PlayStation 2. Okay. Og til PC også. Jeg har også prøvet at starte op på Bully et par gange. Det var så PC-versionen og sådan noget, men det ved jeg ikke. Det kan godt være, Rockstar har ikke den bedste track record med PC-versioner af spil og sådan noget, så det føler, det spillet også sådan virkelig gammeldags på en eller anden måde. Så det kunne være... Det virker meget godt efter. Er der nu, når vi snakker om, er der nogen af jer, der har prøvet GTA på PC-versionen? Ja, jeg sidder og roder lidt med 5'eren. Ja, okay, der er kommet lidt efter det, men jo, jeg købte der et nyt grafikkort, fordi jeg tænkte, nu var det ved at være på tide at opgradere det, og så kom GTA, og så tænkte jeg, måske kunne jeg lige få det til at se lidt pænere ud og sådan noget, men efter jeg købte det og brugte meget besvær på at installere det, så var det sådan lidt, lige nu er der ikke så meget andet end GTA at spille, og ikke noget, som rigtig trækker tænder ud, sådan rent grafikmæssigt og sådan noget der, fordi ja, det der, og plus at det der med, at det er hyggeligt nok at sidde og spille GTA, og det ser mega pænt ud og sådan noget, men det er også ved at være tredje gang, jeg spiller det eller sådan noget, fordi man der sidder og spiller det på PlayStation 3 inden, og så kom der lige til PlayStation 4, og så kom lige PC-versionen, og så, ja. Så er det det, som har som spiller det før. Hvad siger du, Alexander? Jeg siger bare, i bund og grund er det samme spil. Ja. Så du har lidt at glæde dig til, Jens Peter? Ja, åbenbart. Ja, det er udmærket. Hvad med dig, Bo? Hvad har du på din tredje plads? Jeg kunne godt tænke mig at komme i gang med at spille. Jeg har faktisk ikke spillet nogen af spillene i serien. Men for relativt nylig, sidste år en gang, der kom Drakengard 3 til PlayStation 3. Jeg har sådan set også et og toeren, som jeg har aldrig fået prøvet. Og det er noget japansk værk med at flyve rundt med drager og slås på jorden og sådan noget. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det er. Det er Square Enix, der har lavet det og sådan noget, og det er sådan det er ikke så meget det er sådan mere action RPG end straight up RPG, så jeg kender ikke så meget til det. Jeg var bare sådan det så bare interessant ud for det, jeg lige hurtigt så og sådan noget, men jeg er sådan lidt med vilje undgået at se reviews af det og læse for meget om det, så jeg kunne gå lidt ind til det lidt blindt. Men det betyder så også, at jeg blev ved at glemme det. Så derfor så er det ikke rigtig blevet til noget for at spille det. Så ja, det er min nummer 3 i hvert fald. Drakengard 3 til PlayStation 3. Det vil du så starte kender. Jeg har hørt, at træerne, det skulle være sådan helt, det er ikke sådan, altså det er sådan universet er det samme og sådan noget, men det er helt nye personer og sådan noget, og det har vist ikke rigtig lagt i kakkeloven, så man ligefrem behøver at spillet det gamle for at gå så til det nye. Så det kan være, at jeg bare går i gang med det nye. Men det kan også være, hvis det er rigtig godt, kan det være at blive inspireret til at gå tilbage til de 2 andre PlayStation 2-spil og så tjekke dem ud.
Ja, princippet i spillet er rigtig godt. Ja. Ja, det ved jeg ikke. Jeg blev også nysgerrig, da de annoncerede træerne der, og der special edition. Jeg synes bare ikke, jeg har læst en gameplay, som det synes bare ikke fanger mig så langt. Jeg er lidt ked af, at de japanske alle sammen stort set er gået væk fra deres turbaserede. Ja. Der mangler lidt nu. Er det ikke sådan rimelig stort open world ting? I hvert fald til toeren. Jeg mener, jeg har et af dem stående, jeg har aldrig fået kigget på det. Jo. Det er indtryk, fordi jeg så lidt kigget, for sjov så havde jeg lidt kigget igennem manualen til det første spil og sådan noget, og det er sådan lidt, de beskriver ikke alt i manualen og sådan noget. Men det var jo de glade PlayStation 2 dage, hvor man stadigvæk fik manualer med til sådan et spil, ikke? Så der stod lidt om, at der stod nogle controls for, hvordan kampsystemet var på jorden, og hvordan det var i luften. Fordi jeg prøvede at finde ud af, om det sådan var, om det var så open world, at det bare sådan var sådan seamless mellem at kæmpe på jorden og kæmpe i luften. Og det er mest alt, fordi jeg sad på at arbejde på sådan en anmeldelse af lærer til PlayStation 3 for tiden, som er det eneste andet spil, jeg lige kan komme på, som er noget at gøre med at flyve rundt med drager og slås og sådan noget, som ikke er Panzer Dragoon. Som ikke bare sådan rail shooter, som Panzer Dragoon lidt er, men er sådan lidt mere action-agtig. Så jeg prøvede at finde ud af, om det ikke var lidt i samme boldgade, men ja, det skal jeg lige kigge lidt nærmere på, inden jeg siger nogle forkerte ting i den anmeldelse der. Du ikke glemmer det igen. Ja, inden jeg glemmer det igen, ja. Ja. Og dig, Alexander, hvad har du? Jeg har Far Cry 4. Det er ikke så længe siden jeg købte det, fordi det er blevet sat noget godt efterhånden, ikke? Men det ved jeg ikke. Der er et eller andet over træerne, der aldrig rigtig kunne komme ind i det. Jeg ved ikke, om det var settingen eller historien, der ikke sagde noget, men jeg synes bare, at gameplayet ser helt vildt fedt ud. Så nu tænker jeg, nu vil jeg prøve med 4. Men indtil videre er der så meget andet at spille, ikke? Så, men det er en af dem, jeg rigtig gerne vil i gang med. Også fordi det er sådan et, jeg føler, man kan gå ind i og spille en halv time, og så kan man hoppe ud igen. Og sådan, jeg tror ikke, det er sådan et, hvor man bliver nødt til at sidde og spille flere timer i gang. Det er lidt min frygt med at starte spil generelt i dag, at det kræver så meget tid at sætte sig ind i det. Ja. Så, ja, du var i gang med Xenoblade, var du ikke? Jo, det var jo, at altså jeg tror, jeg har spillet 30-40 timer eller sådan noget, og tænkte, så det ved jeg ikke, så kan jeg ligesom, jeg er ikke givet op, nu ligger det bare, fordi jeg ligesom mistede interessen for det. Så nu gik jeg i gang med Witcher 2 her for ikke så længe siden, som også var i min stack, fordi nu kommer 3'eren. Og indtil videre altså, holder det min interesse, men stadigvæk ved jeg også, at hvis der skal bruges alt for meget tid på det, så mister jeg interessen igen, så vil jeg hellere spille noget andet. Det er bare sådan lidt ærgerligt. Jeg vil faktisk hellere have de korte spil, end de lange. Ja. Yes. Det er jo nok en af realiteterne af at blive ældre, vi alle sammen har sådan lidt. Fordi jeg sad og snakkede med Mikkelsen om tidligere, så sad jeg og snakkede også med det samme med Bloodborne. Han spurgte, om jeg var gået i gang med det. Jeg sagde sådan, ja, det skal jeg nok også på et tidspunkt, men ja, det er lige det der med at sætte sig ind i noget nyt en gang imellem, som er sådan noget, man ved, man skal lægge nogle timer i, og så lidt hurtigere med, eller når man lige har lidt tid at spille et eller andet, man kender, eller et eller andet, ikke? Så Hvad tænker I er en god længde på et spil så? 6-8 timer. I singleplayer? Og hvis det er lidt dybere rollespil, hvor det tager en time eller to at komme ind i, så det dobbelte måske ikke, men det der med 40-50 og op til 100 timer og sådan noget, der ser altså pas fra starten. Desværre. Jeg kan nu også bedre lide, hvis oplevelsen, i stedet for det er sådan en eller anden 50 timers oplevelse, som Alexander han taler om, hvor der så er en masse døde perioder undervejs, eller sådan en middelmådige perioder. Jeg kan godt lide, hvis essensen ligesom bliver samlet til de der, jamen det er jo 10 timer eller noget af den stil, ikke? Og så er det bare hygge hele vejen igennem, så der ikke er sådan nogle fyldebaner, hvor nu skal man kæmpe sig igennem det her område, bare for at spillet føles lidt længere. Så vil jeg egentlig hellere, at det bare skåret fra, ikke? Det er også derfor, for eksempel The Order, det tiltaler mig lidt, selvom det ikke er langt, og selvom at der er nogle cutscenes og skidt lort. Hvis det så er gode 5 timer, eller gode 8 timer, eller hvor lang tid det tager,
så er det fint med mig. Jeg gider så bare ikke gå ud og give 500 kroner for det, men hvis jeg giver 200 kroner for det, og så jeg får en god oplevelse på 7 timer, så er det fint. Det er ligesom at købe en Blu-ray-film. Ja, enig. Ja, så er det ligesom at købe en Blu-ray-film. Ja. Det, der irriterer mig mest ved de 8, er egentlig, at det ser skide godt ud og sådan noget, ikke? Men det, der irriterer mig mest, er egentlig, at kontrollen hele tiden bliver taget fra en. Så er der lige den ene cutscene, og så den anden, og det sidder egentlig bare og bliver, det ser skide godt ud, men historien er bare ikke interessant nok. Og så sidder man bare der og bliver irriteret over, at jeg vil gerne styre, hold nu op. Ja. Men ja. Mikkelsen? Ja. Jamen på en tredje plads, for mit vedkommende, så er det, kan man se det her, Call of Cthulhu. Ja. Jamen det er der er sådan en håndfuld spil til den gamle Xbox, hvad jeg gerne vil igennem, også Arx Fatalis og sådan noget, men det jeg synes det minder sådan lidt om, jeg har spillet det meget lidt, men jeg synes settings i det og stemning og så videre, det minder sådan lidt om sådan noget first person Condemned-agtigt, noget af den stil, hvor det er sådan trykket first person horror halløj, med lidt skydevåben og lidt af hvert og nærkamp og sådan noget, og samtidig så render man rundt og leger detektiv. Så jeg tænker helt klart, at det er noget, jeg gerne vil igennem før eller siden i hvert fald. Så det er i hvert fald på listen over spil, der skal gennemføres på et eller andet tidspunkt. Hvornår det bliver, det ved jeg ikke. Er der nogen af jer, der har spillet det egentlig? Jeg har spillet det, jeg tror faktisk, det var på PC, jeg har spillet det. Umiddelbart synes jeg, det er rigtig godt, at jeg elsker stemningen Call of Cthulhu og Lovecrafts værker generelt. Men jeg tror, det er sådan et spil, det ligger sådan lige på grænsen mellem de begyndte, altså Halo introducerede det der med, at man kan spille ordentligt på konsol og sådan noget, når man spiller first person shooter. At Call of Cthulhu ligger sådan lige på grænsen, hvor kontrollen er lige klonky nok, synes jeg. Men du må jo se det andet. Er det ikke også noget modificeret? Jeg tror, det er et eller andet modificeret. Eller jeg ved ikke, om det er deres egen engine, eller hvad er sådan noget. Jeg har bare indtryk af, at det ligner sådan et eller andet modificeret Quake 2-spil, eller sådan et eller andet. Altså, det er ikke super pænt, men det er super stemningsfuldt, og lydene er fede og sådan noget. Det er et must-play, hvis man kan lide noget stemning der. Yes, der er software. Der står bag. Ja. Jeg ved ikke, hvad de bruger af engine til deres spil. Er det noget... Så vidt jeg husker, er det kun den, der er ude. Jeg mener, det er Fanart eller hvad. Og det er nogen, der hedder Headcast. Nå, anyway. Jeg er ret sikker på, at det kun er Bethesda, der har udgivet det. Ja, okay. Jamen, så er vi jo tilbage ved den gode Jens Peter, jo. Yes, og min næste, det er fordi, jeg faktisk aldrig har gennemført et spil på Wii U, så det må være Zombie U, der bliver den første. Godt værd. Ja, det er fandme godt, synes jeg. Fordi min Wii U, den bliver faktisk kun brugt til Mario-spil med Kinecten, og nærmest ikke andet, desværre, og det er sådan set lidt ærgerligt, tænker jeg. Så Zombie U er den næste. Godt netop i lyset af det, vi snakker om lige før, kan jeg godt anbefale Toad's Treasure Tracker, fordi det er relativt kort og ganske fornøjeligt. Okay. Hvis man gider sådan lidt farvestrålende Nintendo-spil, ikke? Jamen, det er jo... Wii U, den er tilbage i kassen, den står på hylden. Ja. Til gengæld så har vi Wii med harddisk og alt det. Nu har du dit game nu er det hele stående ud. Jeg kunne godt bruge et større game nu. Ja, men du kan godt have det hele stående uden nu, ja. Jamen, der er ikke rigtig plads. Men det problem har man uanset næsten hvor stor ens game room er, vil jeg så sige. Det er nogle luksusproblemer. Ja. Jeg skal nok finde ud af noget at fylde i der. For man det i hvert fald fyldt op. Ja. Men ja, Zombie U, jeg synes det var, jeg har gennemført det, dengang Wii U stod frem, hvad der mærke. Og jeg synes det er et glimrende spil. Jeg synes det er lidt ærgerligt i forhold til, at der er lagt så meget vægt på nærkampssystemet. Og der er kun ét nærkampsvåben, og det er det der Crockett Bat, der man render rundt med. Det kunne være lidt federe, hvis der havde været sådan alt muligt forskellige nærkampsvåben. Lidt ligesom Condemned eller sådan noget, fordi det er lidt samme stemning, der bliver. Det er rimelig længe siden, jeg har spillet det, men er der virkelig kun det baseball, der kan jeg ikke huske?
Ja, hvis det så bare var et baseballbat, det er et crocodile. Tricky bat, undskyld, ja. Rigtig engelsk. Men Er det ikke også også skydevåben og sådan noget? Jo, men dem skal man bare passe på med, ikke? Fordi det lokker de der zombier til. Okay. Men ja, stemning og det hele, det er jo glimrende. Ja, rigtig godt. Men jeg kan ikke lade være med at tænke på, om oplevelsen havde været en del bedre, hvis den så havde blevet kørt på Xbox One eller PS4, og så det hele havde set mere skarpt ud. Jamen, jeg synes bare, der er så stor en del af det, der var det der med, at man skulle kigge ned på sin gamepad og lave nogle ting og sager, mens man skulle holde øje med, at der ikke kom nogen bagved og sådan noget. Ja. Det er en gimmick, der var lavet til den måde, Wii U fungerede på, ikke? Men det er bare en af de spil, jeg har set, hvor den gimmick har fungeret bedst. Ja, det fungerede glimrende, det gjorde det. Ja, hvor det giver mening, ikke? Men nu kommer de jo også snart med en ny konsol, ikke? Så må vi jo se, om de fjerner det gimmick-lort der. Det er svært at vide, om det er snart. Ja, eller par år, eller 3. Ja. Hvad var det? 2017 aller tidligst, tror jeg, sådan når de... Ja, nej, der tror jeg bare, jeg tror godt, de kunne finde på at annoncere noget starten på et eller andet næste år, måske ved E3. Og så i 2017 til E3 der, så virkelig annoncere en eller anden konsol, og så komme med den i, det var ikke i november eller et eller andet, eller februar, eller hvornår, året efter, 2018 eller sådan noget. Spørgsmålet er, hvor meget de gør ud af det nu til den her E3, fordi nu har de jo ligesom, de har jo sagt, at nu kommer der noget, spørgsmålet er, om der kommer lidt mere om det til E3. Ja. Yes. Ja. Bo, nummer 2. Min nummer 2, det vil jeg tro, det er nok Slayers til Super Nintendo. Der er sådan det er sådan et japansk RPG, som der er lavet sådan en fan-translation til. Og jeg kunne virkelig godt lide den der Slayers anime-serie, der var engang i 90'erne. Fordi det er sådan noget traditionelt, det er sådan ret sådan traditionelt fantasy noget, der handler om en pige, der er hvad hedder det, troldkvinde og sådan bounty hunter og sådan noget. Og det er sådan ret meget, det hele det er sådan noget typisk fantasy setting, du ved, med gobliner og orker og alt den slags, og røver og den slags, men og drager selvfølgelig også for den sags skyld, men så er der bare så meget humor i forhold, altså det er ikke så seriøst som så meget andet fantasy noget er, så der er sådan ret solid humor, ja, det er sådan lidt det der er sådan et draw ved det, der gør det interessant. Fordi ja, som jeg jo rigtig godt lide serien der fra 90'erne og så videre, jeg kunne virkelig godt tænke mig at se noget mere fra det univers, men og så tror jeg spillet er vejen frem her, og der er en fanoversættelse, og det jeg har spillet, den lille smule jeg har spillet af det, der synes jeg også det er rigtig godt. Det er ikke særlig pænt sådan i sådan det der overworld-grafik, når man løber rundt. Der ser det helt ret simpelt ud, men så en gang imellem, så er der sådan nogle stillbilleder, som er rigtig, rigtig pæne. Som er ret typisk for mange af de der japanske RPG'er, der aldrig kom ud af Japan fra den gang. Altså, hvor de sådan virkelig havde... Der er jo nogen, der har lagt kræfter i at lave de her stillbilleder, så de så super gode ud. Og så resten af spillet, det var sådan bare sådan bakset sammen. Sådan er det faktisk stadigvæk med mange af de her moderne RPG'er fra nogle af de der lidt mere sådan noget som Hyper Dimension Neptunia, nogle af de her lidt billigere RPG'er og sådan noget, som bare går ud på bare at være TNA, hvor de har brugt rigtig mange kræfter på at tegne de her 2D-piger, så de er så detaljerede som muligt. Men så resten af grafikken kører ikke særlig pænt, og de kører ret dårligt, men nu er der så også den ulempe ved, med mange af de her moderne spil, så det er virkelig plat, det der humor der er. Altså det er virkelig sådan noget teenage TNA jokes med sådan virkelig, altså moderne anime er forfærdeligt i forhold til gamle anime. Men igen, sådan er det der gamle røvhul. Alting var bedre, da man var ung, og nu alt det nye, det er noget lort. Sådan er det med alting over hele linjen, ikke? Så det kan godt være, at det er bare mig, der er på den måde der. Det. Men det er derfor, det er min nummer 2. Det vil jeg gerne se noget mere af. For jeg synes, det er sådan kigger på nogle billeder af det. Det ser meget traditionelt ud, men
Men det har det virker som om, det har en god charme. Ja, absolut. Absolut. Det synes jeg i hvert fald, at det jeg har spillet af det. Så ja. Men hvad med dig, Alexander? Er du nummer 12? Ja. Næste er... Ja. Ja. Forza Horizon 2. Som jeg købte, da det blev sat ned til 249 her i december. Jeg har installeret det. Men jeg har ikke fået det spillet endnu. Jeg kunne rigtig godt lide etteren. Jeg synes, det var et af de spil, hvor der var lidt for meget at lave, så jeg mistede interessen efter at have brugt 10-20 timer eller sådan noget på det. Og så var jeg spillet af demoen og kunne egentlig meget godt lide det, jeg var rigtig spændt på toeren. Men da jeg så skulle til at spille det, så skulle Xboxen opdatere, og spillet skulle opdatere, og så kunne jeg komme til at spille det der, og så mistede jeg interessen igen. Så. Men jeg vil rigtig gerne spille det. Især også fordi nu har jeg fået mit racersæde ting sat op. Så nu går jeg bare og venter på lige at få fat i et hjul til en Xbox One. Og så skal det nok blive racet igen. Fedt. Udmærket spil. Er det sådan noget simulationshalløj, sådan noget, eller er det sådan noget arcade-racer, eller hvad er det egentlig for noget? Ej, jeg gider ikke de hårde simulatorer ting. Jeg vil gerne have der lidt arcade i det. Så jeg spillede rigtig meget af Gran Turismo på PS1. Og man kan sige, at dengang var det jo ikke så sim-racing-agtigt, som det er i dag. Men der går min grænse ligesom, ikke? Altså jeg vil sige, det er et udmærket spil, men man kan hurtigt bruge mange timer på det, vil jeg sige. Så jeg mistede interesse for den også, måske efter de der 20 timer måske. Men er det ikke sådan med de fleste, tænker jeg? Jo, det er det nok. Og det er egentlig også fint nok, så har jeg fået 20 timer ud af spillet. Det er fint med mig, jeg behøver ikke. Ja. Altså jeg har ikke noget behov for at gennemføre det. Det er også sådan en, man lige kan tage ned fra hylden, og så kan man, okay, nu skal vi køre noget race, og så er det ikke, altså. Ja. Og tage det for det der. Ja. Der er jo lige specielt med Forza Horizon 2, der er jo lavet den der, som var gratis på et tidspunkt, i forbindelse med den der Fast and the Furious film. Ja. Der havde de sådan en på Xbox One, det var sådan en standalone ting, man kunne også hente den som DLC til spillet, men det var sådan en standalone ting i Forza der, som man kunne hente gratis, og som man kunne, ja, som man nok kan gennemføre på en eftermiddag eller sådan noget der, men det er sådan en Forza, og så med, jeg kan ikke huske, en eller anden fyr fra filmen, der speaker ind over, og så racer bilerne for filmen, og så er der sådan nogle missioner, man skal køre rundt. Jeg har også hentet den, så det er også ganske meget hurtigt. Den er i øvrigt også til 360. Nå, okay, nice. Ja. Next. Mikkelsen. Ja, skal jeg lige finde nummer 2 der. Det er faktisk lidt komisk, på det, at jeg lige har talt med den gode Teddy Boy Blue om. Det er Last Story. Og jamen, grunden til den står egentlig lidt mellem den her og Pandora's Tower, og begge to de virker interessante, fordi at, så vidt jeg lige kan se mig frem til, så er det ikke sådan noget turbaseret halløj, og dem kan jeg ikke rigtig holde ud og sidde for meget med. Og så er der også det, at det her det er et spil, jeg fik af mine forældre. De var ude at rejse her for, ja, hvad er det, et halvt års tid siden eller noget, og så normalt så kommer, hvis de har været en tur i USA eller noget, så har de en eller anden ligegyldig t-shirt med, eller et eller andet, og så det ender som regel i kælderen, så siger jeg til dem, kan I ikke køre en tur i et eller andet spilbutik og købe et spil til mig, i stedet for det sætter jeg mere pris på. Og så gav jeg dem en liste over nogle titler, der kunne være interessante, og så fik jeg det her. Og så, ja, så det skulle være et ganske glimrende spil, så vidt jeg kan se mig frem til. Jeg har brugt et kvarter på lige at hygge lidt med det, og så kom der et eller andet spil i vejen. Og jeg har ikke fået kigget mere på det, men sådan, fordi det er en gave, så som regel så de spil, jeg har fået i gave, altså sådan en nyere spil, dem har jeg også fået gennemført. Så jeg vil rigtig gerne have det, jeg gennemført før eller siden. Så gerne i år egentlig. Så måske Pandora's Tower efterfølgende eller noget, det ved jeg ikke, men det her det er første prioritet, fordi det er en gave. Og jeg tror også kun det er 20-30 timer rollespil eller sådan noget, så det er ikke et af de slemme. Så vidt jeg husker. Jeg synes, det lyder slemt nok. I forhold til, hvor meget tid du har brugt på Souls-spillene, så tror jeg, at det ikke er noget. Ej, okay. Jamen, så er vi henne ved førstepladsen nu, jo.
Er der nogen af jer, der har spillet Last Story igen? Ikke igen. Jeg har spillet et par timer og sådan noget, og så også kommet fra det igen. Som også er ærgerligt, fordi jeg synes også, at det virkede også som mega interessant spil. Og igen også havde det lidt det der RPG-ting der med, at man ligesom rammer en hurdle, hvor der ikke sker noget, fordi der er en hel masse ting, de skal sætte dig ind i universet og sådan noget, og så skal man lige, okay, det skal man ligesom igennem, før man ligesom kommer til kernen af spillet på en eller anden måde, ikke? Og det var også det, som jeg gik lidt død i. Som er ærgerligt, fordi kampsystemet virker cool, det er sådan noget det er sådan noget underligt, det er sådan coverbaseret nærkamp-agtigt, hvor man sådan gemmer sig bag cover, og så når fjenderne kommer tæt på dem, så springer man ud efter dem, og prøver at slå dem, og løbe lidt væk og gemme sig, og komme frem igen og sådan noget. Det er et underligt system og sådan noget, det virker cool. Super. Det lyder anderledes. Ja. Skal vi tage den sidste? Ja, lad os gøre det. Og det er min nemesis, han har sagt. Souls. Demon Souls. Jeg kan simpelthen ikke knække koden på det lort. Så, men nu har du jo lovet, Mikkelsen, at du lige vil hjælpe mig her i september, så må ikke jeg knækker koden til den teaser. Men det er virkelig noget, der irriterer mig. Ja, så det skal klikke, før det virkelig, før man altså virkelig synes, det er godt. Ja, indlæringskoden, den er gevaldig høj, men jeg tænker, når man så først har knækket kampsystemskoden, så jeg oplever i hvert fald, hvis jeg går i gang med andre lignende spil, sådan umiddelbart lignende spil, så tænker man sådan lidt, hvor virker kampsystemet bare træls på en eller anden måde. Man savner Souls kampsystemet et eller andet sted, og det tænker jeg, at når man først har fået det ind under huden, og det tror jeg også med dig, Teddy Boy Blue, så tænker jeg, så er det også noget, hvad du holder fast i, det er jeg sikker på, 100%. Indrøm nu bare, at du sover med de spil der. Du er jo fuldstændig bit af dem. Ja. Det er noget, der først er kommet. Jeg spillede først de Souls-spillene igennem i sidste år, så det er jo ikke noget, jeg interesserede mig for før det. Det var en marker, der sagde, Thomas, prøv lige det her, og jeg havde givet det et forsøg måske for 2 år siden med noget Dark Souls, og der fangede kampsystemet mig nemlig ikke, og jeg synes bare, det var pisse svært, at jeg fik det lagt væk igen og sådan noget. Men så fik jeg sat mig ind i det, og siden der hænger den lidt fast, det gør den sgu. Men rigtig godt valg, Jens Peter. Så hænger det fast. Yes. Hvad er din nummer 1? Min nummer 1 er nok Bayonetta 2. Der er simpelthen ikke rigtig nogen undskyldning hvorfor jeg ikke rigtig har fået spillet mere Bayonetta 2, end jeg har, fordi jeg havde det så vildt over etteren. Altså, der var så meget fede, altså en ting er, at sådan, det er et spil, der sådan mekanisk er sjovt at spille, sådan, det er sjovt med kampsystemet og kæmpe mod fjenderne og alle de forskellige ting, man kan gøre og sådan noget. Men det har også bare så meget stil i det, altså det hele det er sådan helt, det hele er bare skruet op til 11 hver gang. Det er sådan helt, og det åbner også totalt stærkt Bayonetta 2, hvor man går rundt ind i byen, og lige pludselig bliver man angrebet af en jetfly, og så hopper du op på et jetfly og slås oven på det mod dæmoner, og så er der sådan noget slow motion på en bro, der går i stykker omkring en, mens man slås på den jet, og så flyver den ind i et tårn, og så kommer der en stor dæmon ud af tårnet, og så er der sådan en kæmpe boss fight der, imens der sker crazy ting på jorden også med en, der har man kører våben af, som er klædt ud som julemand, som dukker op med ens våben til en og smider efter en, fordi de skal forestille at være op til jul og sådan noget. Og det skulle bare fortsætte sådan derudaf, men igen også, så tror jeg, der kommer nogle andre spil i vejen eller noget, så er jeg ikke rigtig kommet tilbage til det. Så derfor så er det helt, fordi det tror jeg også, at det jeg tror kun, det bliver vildere længere ind i spillet, og endnu federe og sådan noget der. Så det er ligefrem noget, jeg glæder mig til, men igen også en eller anden grund ikke rigtig får smidt i Wii U'en. Fordi så spiller man lige på nogle af de andre konsoller eller PC eller noget andet, ikke? Så det er derfor. Så derfor så er det helt klart min nummer 1, og det skal jeg have spillet her i løbet af i år til min Gentleman 20 Gentleman Games, du ved, der skal klares. Så. Jeg vil også sige, nu du nævner det, så
så det kunne også godt have været på min liste, så det må være min honorable mention, der er nødt til. Ja. Og alt det, du nævner med kameraet, der flyver rundt, og en bro, der bliver smadret og sådan noget, alt det der, halvdelen af tiden, det foregår mellem kameraet, hvor det er mellem ballerne på en. Ja. Det er japansk, ikke? Jeg skynder mig lige at nævne min sidste, fordi jeg er nødt til at løbe. Ja. Og det er Deception 4. Ja. Måske skulle du vente på det, faktisk. Fordi Tecmo Koei har lige annonceret, at der kommer Nightmare Princess jo. Jeg har faktisk modtaget den japanske ting. Men jeg tænker, jeg er så glad for spillet, for den type spil. Det der turbaseret, eller ikke turbaseret, men det der med, at man sætter fælder op og skal have pinderne i fælderne, og den der tilfredsstillelse, når det lykkes at få sådan en fjende til at gå i en sådan hel række fælder, og man bare ser sin bonusrank op, og det er bare vildt tilfredsstillende, synes jeg. Så der er et eller andet over dem, som jeg synes er vildt godt. Og jeg har simpelthen bare ikke fået sat mig ned med det. Jeg har fundet ud af, at når det er sådan nogle spil, hvor det kræver lidt mere, end man bare lige kan tænde for et cartridge og slukke igen 10 minutter af. Jeg er nødt til at have nogle timer, fordi ellers, hvis jeg starter på det i en halv time, og så ikke har mere tid, så lægger jeg det fra mig, og så får jeg ikke startet det op igen, og så kan jeg lige så godt lade være. Så hellere bruge tiden på det, så det fænger mig, og så at jeg ligesom får brugt mere tid på det med det samme. Giver det mening? Helt sikkert. Altså sagt på en anden måde, hvis jeg bruger en halv time på det, og så lægger det væk, så har jeg glemt den halve time, jeg har spillet, når jeg så tager fat i det igen. Ja. Så det kommer jeg til at sætte mig ned med en weekend, og så får jeg det gennemført på den weekend, ligesom jeg har gjort med de andre. Men der kommer jo de har jo lige annonceret her for nylig, der kom den der Deception 4 Nightmare Princess, som er sådan en extra version, som kommer til september en gang, eller sådan noget, eller efteråret i hvert fald. Så det måske være, man skal vente på den. Noget af den stil, men jeg har faktisk lige modtaget den japanske udgave af den. Nå, okay. Som allerede er kommet. Og der er ikke skide meget tekst, altså medmindre man interesserer sig skide meget på historien. Så det tænker jeg ikke er et problem. Så jeg tror bare, at jeg smider den japanske i. Så kan jeg altid spille det igen, når den kommer. Men ja, det er rigtigt, der er lige kommet den der. Men den kommer faktisk allerede til juni. Nå, fedt. Og det er jo Tecmo Koei, det er jo verdens bedste udgiver. Det er verdens bedste. De er verdens bedste kampspil. Ja. Nå, jeg er nødt til at løbe. Jeg skal hente min søn. Ja. Det var hyggeligt at snakke. Vi snakkes. Hej. Jamen, så får Alexander jo ikke at vide, hvad min nummer 1 er. Så må han undvære. Ja, min nummer 1, hvad jeg skal have, og det er med ærefrygt, jeg skal i gang med det, for jeg ved, hvor broken PS2-spil nogle gange kan være, når det kommer til analog styring og sådan noget. Men det er Kingsfield 4. Og ja, det er jo i bund og grund, fordi at Kingsfield, det er Kingsfield Shadow Tower-spillene, det er jo det, der ligesom er grundlaget inden, altså tankerne bag også fra From Software, at de er kommet ind på banen, inden Souls-spillene overhovedet fandt sted. Så der er klare referencer og klare idéer herfra, hvad der så går videre i Souls-spillene. Så det vil jeg rigtig gerne igennem før eller siden. Og grunden til det lige er 4'eren, jeg har 2'eren stående også, men det er til PlayStation 1. Og det er lidt samme med det første Shadow Tower-spil til PlayStation 1. I sig selv, der virker det glimrende nok, tænker jeg, altså rent gameplaymæssigt. Problemet er bare kontrollen. Den gør det helt så frustrerende at have med at gøre. Og her, du har alligevel et par analog sticks, hvad du kan navigere rundt med, men stadigvæk så er det tilstrækkeligt bøvlet at have med at gøre. Men her, det er inden for rimelighedens grænse. Man kan vende sig til, at det er besværligt, lad mig sige det sådan. Jeg har brugt en times tid på det eller noget, og det er jo, det virker umiddelbart lige så svært som Souls-spillene, lige så svært som Bloodborne osv., og så er det bare i første person. Men stadigvæk mange af de samme gameplay mechanics, kan man sige, både med stamina drain og
items og alt det der sværhedsgraden i top og så videre. Det er et, hvad jeg rigtig gerne vil have gennemspillet på et tidspunkt, og det er, hvad jeg skal have gennemført på et tidspunkt. Så det glæder jeg mig til. Er der nogen af jer, der har spillet det? Nej. Men jeg synes, det er fedt, at du går ind til det. Der er ret mange folk, der ligesom er der er hoppet med på vognen med spil sådan, inden for de sidste par år, sådan et eller andet. Altså som ikke har spillet så mange år, som vi andre har jo, sådan noget. Ikke at det gør nogen forskel og sådan noget, men jeg tror bare ikke, at der er ret mange, der kender til de der Kingsfield-spil overhovedet. Så det er helt klart anbefalelsesværdigt at hoppe ind på det til. Ja, helt sikkert. De virker, altså, hvad skal man sige, stemning og det hele, altså, Nå, han blev forsinket igen, så jeg kunne lige så godt. Du har lige bortadopteret din søn bare for at kunne være med her? Ja. Nej, jeg ringede lige og så at han først kunne komme til noget. Ja. Fik du overhovedet med, hvad jeg havde som nummer 1? Nej, nu gik jeg glip af det. Hvad var det? Jeg kan ikke se det. Kingsfield? Nå ja. Ja. Det er faktisk også net, at de ligger også et sted i min... Jeg har dem ikke, så jeg kan ikke påstå, at de ligger i min stak, men de er på min ønskeliste. Men det er det, hvad jeg lige nævnte, at 4'eren, der, jeg ved ikke, har du fået nørdet nogen af dem? Nej, jeg har ikke købt nogen af dem ind, så jeg har faktisk ikke spillet noget. Det eneste, jeg har spillet, det er, hvad fanden hedder de andre? Den anden. Ja, præcis. Det har jeg spillet, og det var rigtig godt. Bliver faktisk ret hurtigt fænget af. Spillede du det til PS1 eller PS2? Ja, det var den japanske til PS2. Okay. Ja, for det første Shadow Tower-spil til PS1, jamen det er simpelthen så svært et FPS-spil, hvor du ikke har analog. Så du kan bruge det, men heldigvis så kan du så sætte det sådan op, at de 4 knapper du har, trekant, firkant, cirkel og kryds, at du bruger dem som en slags analog, så du har D-paddet og styre den ene vinkel med, kan man sige, og så movement med den anden med de knapper, men det bliver noget rod, og det er det, hvad der bare gør det helt så besværligt et eller andet sted, at få en god oplevelse ud af noget, hvor du sidder og forbander kontrollen langt væk. Fik de det kontrollen på plads i nogle af Kingsfield? I 4'eren, der er den, jeg ved, og sige, at den er god i 4'eren, det er godt nok for meget sagt der, men den er der, eller hvad skal man sige, analog control, den bliver brugt til et eller andet i hvert fald. Det er aldrig særlig fedt, når en del af sværheden med spillet er, at man skal overkomme kontrollen. Nej, lige nok. Men er det ikke sådan tit i PS2-spillene, at det er noget lortstyring? Altså, jeg har et enkelt PS2-spil eller 2, og jeg synes som regel, så er det lidt noget, det er ikke helt skarpt. Jeg synes, der var en død periode i det. Alexander? Jeg tror, det kommer til, hvad det er for en type spil. Fordi ja, hvis det er first person, så fungerer de ikke skide godt på PS2, det er jeg enig i. Men der er mange actionspil, der fungerer rigtig godt, altså 3D actionspil. Det indtryk er også, at nogle af de tidligere PS2-spil, lige der, hvor DualShock 2-control, man low control og alt det her løg der, det slog sådan rigtig igennem. Der er lige en periode på et par år, selv i FPS-spil, hvor det virker, de er sat op på en virkelig tåbelig måde, på en eller anden måde, den måde man kigger rundt på, indtil de lige fandt frem til den der standard med, at du bevæger rundt med den venstre, og du kigger rundt med den højre. Og Kingsfield 4, det er så fanget lige i den der døde periode, lad mig sige så. Inden det blev helt godt. For eksempel Black til PS2, det fungerer glimrende med kontrollen i hvert fald. Ja, Black er et af dem, der nailer det, om man så må sige. Det eneste, der er galt med Black, der er det der, man kan godt savne, det hedder den der Call of Duty måde at styre på, men man skal stadigvæk zoome ind ved at trykke et stik ned, i stedet for og sådan noget. Men det er heller ikke lavet så meget til at sigte i det spil, der er det meget med bare at skyde på hoften, og så bare shoot som fools, og få ting til at springe i luften. Det er kick-ass spil, Black. Det er virkelig kick-ass, ja.
Jeg tror ikke, at altså, der er en masse spektakel og sådan noget i Call of Duty-spillene og sådan noget, men det er jo alt sammen iscenesat, ikke? I Black, der er det sådan, det føles mindre iscenesat i hvert fald. Ja. Jeg kan godt huske dengang, jeg spillede Black. Hvor var det imponerende, da man sad med det. Hvornår har det været? 2004 eller sådan noget af den stil? Ja. Det er vel derhen, det var sidst i PS2'ens levetid dengang. Det var også til, jeg har det også til X3 eller til Xbox. Men det er vel 2004 plus minus et år eller to? Ja, det er omkring. Alexander, du ligner en, der er ved at slå det op. Nej, jeg var egentlig ved at kigge på Pink Field og slå dem op. Jeg kan da godt slå det i gang. Jeg er lige ved det ellers. 2006. Yes. Okay. Ja, Hvornår var det Call of Duty 4? Plus minus et par år. Ja. Men så nåede vi listen igennem jo. Ja. Og Call of Glemmerne. Duty året efter, så... Så er spørgsmålet, hvad vi skal slutte om næste gang. Ja, men det kan vi vel sådan lige tænke over. Ja. Der er masser af emner. Ja. Jeg tænkte på et her forleden, det var fordi du snakker om det her med det ærgerligste, man har købt for penge eller et eller andet. Men så tænker jeg på, det spil, man er blevet mest skuffet over, ved, når man så endelig havde sat sig ned og spillet det. Men der er masser af muligheder. Ja. Og det er så det her spil for mit vedkommende. Dark Souls. Jeg troede også, jeg ville være mere bit på Demon's Soul, end jeg troede også, jeg ville være mere bit af Demon's Soul, end jeg var, da det udkom. Fordi det var sådan noget, jeg købte det på det tidspunkt, der hvor det var sådan en mystisk sådan Japan-import og sådan noget, men som var på engelsk, og folk snakkede ikke om det, så du dør hele tiden, og det er pisse svært og sådan noget, så ja, det lyder spændende nok og sådan noget der, og så ved jeg ikke, så var det bare ikke mig og sådan noget. Jeg hoppede først på, da anmeldelsen begyndte at løbe ind af den europæiske. Så men det var faktisk ikke så nemt at få fat i en kopi, der vidste ske. Men det lykkedes så. Prøv faktisk at et blogpost. Det er ligegyldigt. Og blev fanget af det lige med samme. Men det var også et af de spil, hvor af en eller anden grund, så har jeg lagt det fra mig en aften, fordi nu havde jeg ikke tid til at spille med, og så kom jeg fra det, og så kom jeg aldrig rigtig, altså var jeg nødt til at starte forfra, da jeg så gik i gang med det igen nogle måneder senere. Det er bare så irriterende. Men en stor nydelse at spille den, synes jeg. Også selvom man ikke nødvendigvis kommer igennem alle de karakterer, man laver. Men Demon's Souls, det er jo også bare mega nådesløst i forhold til de andre, tænker jeg. Fordi en ting er, at man dør, men et andet ting er hele det her med World Sentence, hvad der er med i Demon's Souls. Så hvis du dør, så bliver hele verden, den bliver lige tak mørkere. Og det vil så sige, at så sådan nogle World Events, dem kan du ikke, altså du er fucked. Altså dør du 3 gange i træk, så har du lukket ned for dine muligheder et eller andet sted. Den stiger måske 2 takker ved, at du nakker en boss igen, men hvis du er død 3 gange, så står den stadigvæk i -1, så Altså jeg plejer normalt at være en rimelig rolig mand, men jeg vil sige, at min controller, den var ved at dø et par gange her i det her fantastiske spil. Eller? Det er egentlig sjovt, du siger det, fordi når jeg bliver kun frustreret i spil, når jeg føler, at kontrollen arbejder imod mig. Det synes jeg netop ikke, den gør i Dark Souls. Det er krævende spil, ja, men jeg synes netop, at kontrollen gør lige præcis det, jeg beder den om. Så når der går noget galt, så kan jeg kun bebrejde mig selv. Hvorimod, hvis det er fordi, der er et eller andet i kontrollen, der virker absurd, eller den ikke lige reagerer, eller andre ting, så begynder jeg at blive frustreret. Ja, det var godt nok ikke tilfældet i et spil, der virkelig fik mig til at gå fuldstændig bananas.
hvor jeg normalt heller ikke bliver så sur over at spille. Der var et af de der, jeg kan ikke huske, hvad det var for et af dem, men det var et af de der Assassin's Creed-spil, hvor at, der var et sted, normalt er det ikke sådan et så stort et issue, det der med, at når du løber rundt af, nu er de rettet, det er nogle af de nyere spil og sådan noget der, men der var nogle af de ældre, hvor det virkelig var besværligt nogle gange at kravle op af ting, fordi at ham du spillede, han tog nogle gange fat i nogle ting, som du ikke ville, han skulle tage fat i, at kravlede op på nogle andre afsatser, eller gjorde nogle ting, hvis du ikke trykkede sådan helt korrekt. Og, det er lige præcis et godt eksempel på et spil, hvor kontrollen arbejder imod en anden. Ja. Og det var sådan fint nok det meste af spillet, men så var der sådan nogle bonusrum eller sådan noget, hvor der var sådan nogle time release switches, hvor du trykker på en knap, og så har du nogle sekunder til at nå ud af en eller anden dør. Og når det fuckede, og det blev ved med at fuck op der, og jeg sad bare og skreg, kravle nu op for helvede og sådan noget, fordi han bare ikke ville kravle op på en eller anden afsats, fordi han lige skulle hænge på væggen og sådan noget, og der var den der dør bare var ved at gå i og sådan noget der. Men normalt så kunne jeg sådan se ud over det og sige, nej, nu nåede jeg ikke lige op, så kan man bare kravle op lige om et halvt sekund eller 2 sekunder. Men her hvor du skulle nå det på tid og sådan noget, der blev det bare det mest frustrerende spil i verden og sådan noget. Ja. Og ved at få mig til at stoppe. Det er generelt et problem med Assassin's Creed, synes jeg, det der med, at han kravler op og ned i væggen, i stedet for at hoppe over taget eller noget, eller lidt videre, eller hvad ved jeg. Jeg savner virkelig en knap til en knap til at kravle, og en knap til at hoppe, ikke? Og der er det faktisk lidt lavet i de nye spil, der er de 2 knapper, hvor der er en, der hedder move down, og en, der hedder move up. Så hvis du for eksempel hvis du løber, og så holder den der move down knap nede, så prøver han ikke at kravle op ad væg, så prøver han bare at hoppe over kasser eller sådan der livhøjde. Og hvis du holder den anden nede, så prøver han at komme op ad væg og sådan noget. Det må være Unity så, ikke? Fordi det var ikke sådan i 4. Black Flag. 4? Jo, den hedder det da også, synes jeg. Nej, Black Flag, den har den der parkour-knap, som du holder nede. Ja. Jeg er ret sikker på, at den ikke har. Nå, det kan godt være. Ja, men jeg bliver også tvivlet. Det er da altid noget, at den er blevet opgraderet til 2 knapper. Før der skulle du kun holde en knap ned, så spillet sig selv nærmest, ikke altså. Ja. Så løber du bare, så gør han alting selv. Jeg har spillet nogle af de der Assassin's Creed-spil, og så lige pludselig så er det sådan, at du løber på et eller andet, og så hopper han et eller andet sted hen, og slipper bare et eller andet, der hænger i en vindueskarm, og han skulle kravle op ad en stige i stedet for et eller andet, det er sådan noget fjollet noget. Ja. Men hvis du bare kunne separere det der, og kravle og løbe, så vil jeg egentlig være tilfreds, fordi det fungerer meget godt, når man bare løber rundt. Det er først, når han så begynder lige pludselig at kravle op, eller hænge fast, eller andre ting. Ikke? Altså, jeg har aldrig rigtig kommet i gang med Assassin's Creed. Jeg tror, jeg ejer en 3 spil af dem, eller sådan noget, men det jeg tror, og jeg ved ikke, om I nogle gange har det sådan også, jeg tænker, så har man fået at vide, at det her, det er egentlig de her AAA-titler, og dem skal du bare kan lide, fordi at alle andre kan lide. Og så er jeg kommet i gang med det, og synes, det var noget bras. Final Fantasy. Ja, lige præcis, måske også Final Fantasy. Det er også bare en serie, der bare all over the place. Sådan noget med, for eksempel med Assassin's Creed og sådan noget, der hvis du hopper på med 3'eren, det er helt forfærdeligt, og sådan noget, men 4'eren er rigtig godt. Og så er der Unity, som er rigtig pænt, men som er kedelig og broken på nogle andre måder. 1'eren er også relativt forfærdelig, men det var sådan imponerende for sin tid og sådan noget, men så er der sådan noget som 2'eren og Brotherhood, der er rigtig gode og sådan noget, så ja, det går hele tiden op og ned med, hvornår de er rigtig gode, og hvornår de er rigtig dårlige og sådan noget. Så jeg er altid spændt hvert år på at se, bliver det godt i år, eller bliver det noget skidt igen og sådan noget. Ja, 2'eren og Brotherhood, de var glemrende, synes jeg. Hvad er til? 2'eren? 2'eren og Brotherhood, de var mega nice, synes jeg. Revelations, det synes jeg, det var sådan lidt noget gøjl. Jeg kom aldrig særlig langt i. Jeg synes på en eller anden måde, det tiltalte mig. 3'eren, det virkede også lige pludselig, så skulle du være indianer eller et eller andet. Eller sådan noget. Ja. Jeg synes, jeg har hørt rigtig meget godt om 2'eren. Bedste Assassin's Creed, ikke? Men jeg synes bare, ham der hovedperson var så irriterende, så jeg kunne ikke holde ud og spille mere end en halv time eller sådan noget. Så det er simpelthen lidt det fremme. Der var sådan lidt Twilight over det. Nej, så slemt var det ikke. Ja. Yes. Peter, sørger du overhovedet for at optage alt det her? For fanden skulle jeg optage det? Ja, selvfølgelig optager jeg.